parkere. Hvad så? Efter som cykler. Og så vil cykle. Hvad skete der så? Som parkere. Okay. Jeg så Per fra en sådan her lille gård. Sådan her stor sopper. Sige. En sommer fra her kaffe. Når min takke. Jeg ikke komme. Ida. Ikke. Ja. Ikke. Se. Ikke. Jeg sender ham. Han er derhjemme. Jeg sommer færd til Sartor. En sommer. Hej. Hej. Hej, jeg trækker og brække. Jeg må så få kigge. Hej, far. Hej Elliot. Jeg trækker og brække. Okay. Jeg må så sige og brække. Sagde mor det? Ja. Nå. Jeg trækker og kigger. Kører du på cykel? En tortopækære. Ja. Kan du, Jeg må tage kankære parkere. kan du godt lide pandekager? Jeg må tomme kankære. Jeg parkere. Okay. Der bliver kankære. En kankære. En kankære. Du har allerede fået is i dag, ikke? Ja, der er ise. Smagte den godt? Ja. Kan du cykle en tur? Ja, en cykeltur. Må far se? Ja. Sådan kører. Ja, det kan jeg godt se. Hej. God til at cykle. Nu kører. Kan du, også, Okay, gennem. kan du køre hurtigt den vej? Kan du køre hurtigt? Ja. Må far se. Det var godt nok hurtigt.